Altså, jeg ser jo et kæmpe potentiale, fordi Unilever Food Solutions har rigtig mange komponenter, som man bruger, når man tilbereder mad. Og det er både det konventionelle, men det er også det økologiske. Så der, hvor efterspørgselen er, der kan vi mange gange gå ind og dække med den gode smag, som man kan tilsætte produkter. Måske også i forhold til, hvis der skal være længere holdbarhed på, så kan man tilsætte lidt ekstra for, at det så i sidste ende, når det skal spises, har en rigtig dejlig smag. Jeg kan se et kæmpe potentiale, og jeg kan se, at det er et forretningsområde, som ligger tæt op af nogle af de, vi laver i forvejen, vores convenience-område. Og jeg tror virkelig ikke springet derfra og så til det offentlige er så stort. Det kan der se et rigtig godt potentiale i. Vi vil da gerne være med til at præge, hvad er det for noget, vi inde på vores sygehuse skal spise, og hvordan kan vi hjælpe det offentlige med ligesom også at få produceret maden, så det også kan blive mere rentabelt for dem. Jamen, der er jo et kæmpe potentiale, for det handler jo om, hvilke produktionsformer man har, og i forhold til de produkter, vi har, som både er bouillon og fond og desserter, men også nogle forskellige krydderier og nogle forskellige andre ting, som kan give smag. Der er der kun stort potentiale. Hvor stort, det er jo svært at sige, men afhængig af, hvad indkøbsinteresser der bliver i forhold til fremtiden. Sygehusmad er et rigtig spændende område. Vi gør rigtig meget i convenience lige nu, og det at kunne komme ind og være med til at præge det marked, synes vi kunne være rigtig spændende. Og vi ved, der foregår en masse på sygehusene, der er masser af eksperter involveret. Og så er det klart, efterhånden som regionerne lægges til og fra, så er der nogle logistikstrenge og noget, som også kunne være meget interessant for os at levere ind stort på. Umiddelbart vil det være, at vi skal ud og kæmpe med andre virksomheder omkring alt det her. Og det er et stort administrativt arbejde og sikkert udfylde alle mulige ting. Så det kan jo være, at større virksomheder med større organisationer, mere administrativt personale, har større kendskab og erfaring i det her, end vi lige sidder med. Og det vil være en udfordring for os. Jamen, der er jo altid det, at man kan jo ikke afsætte til det offentlige, uden at man skal i et udbud. Så vi skal selvfølgelig være meget skarpe på, hvad er det, vi byder på. Og vi har jo nogle omkostninger på personale, der ikke nødvendigvis er de samme omkostninger, som man har i det offentlige. Og vi skal også tjene nogle penge på vores egen bundlinje, så vi ser ofte, at vi skal være meget, meget skarpe på prisen for overhovedet at være med. Vi laver ikke den store forskel lige, om det er til det ene eller det andet. For os er det maden, der er i hovedsædet, og oplevelsen i det, og kan vi være med til at sætte en trend inden for sygehusvæsenet for forskellige typer kost, så vil vi rigtig gerne være med på det.